Hvad så allesammen, og velkommen tilbage til endnu mere Money Herinde fra serveren, skynd dig ned i øh, lige under videoen Og tryk like inden for de næste 5 sekunder 5, 4, 3, 2, 1 Tusind tak fordi du har liked, hvis du altså gjorde det øh, det betyder rigtig meget Skriv eventuelt en super fed kommentar, ligesom alle mulige andre Så har du chancen for at blive pinned øh, Og så kan du blære dig til dine venner, hvis det er det du har lyst til. Anyway, som I kan se her, jeg har fået en lille smule flere super potions Uh, og så har jeg også fået den her backpack. Og hvad der indeholder i den her backpack her, er måske lidt overvurderet. Men jeg kunne simpelthen ikke sige nej. Fordi jeg fik den kastet direkte i hånden, og så... Og så uh, kunne jeg ikke aflevere den tilbage. Så uh, det var simpelthen... Og, Si... Og... Osk... Si... Uh, I don't know. Jeg ved stadig ikke, hvordan han skal udtale hans navn. Og uh, oh, en vault Den, den nakker vi da lige først, tænker jeg. Okay, flere blitz. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Ja, ja, ja. ja masser af skade. Og så bare lige close combat her. Skide godt. Dog skal vi ind og hele igen. Øhm, ja, vi behøver ikke craft pokeballs. Vi har masser af penge. Øhm, vi har altså en backpack fyldt med gaver fra uh, øh, os. Si. Os. Si. Og, os, si. Anyways. Øhm, <laughs> øh, og ja, der øh, det skal vi selvfølgelig kigge ud. Øh, men inden vi fortsætter, jamen så var der mange af jer, der sagde, at vi skulle have... Øh, øh, uh, Superior på holdet. Uh, men i stedet for Weavile, hvor jeg så sidder så lidt... Der var også nogle andre, der sagde, i stedet for The Rock. Fordi lige nu, der har vi to fighting-typer på holdet, og vi behøver altså ikke flere øh, uh, svagheder over for... Ja, hvad fighting er svag over for. Så hvad jeg tænker, det er altså, at vi skal fjerne The Rock i stedet, og så må vi finde noget andet til at et Weavile, hvis I gerne vil af med Weavile. Uh, men... Uh, superior kommer altså beholdt i stedet for øhm, ja i stedet for øh, for hvad hedder den åh øh, oh, gud hvad hedder den øh, i stedet for The Rock lad os kalde det sådan øh, ja i stedet for det øh, og så skal vi lige hurtigt ned her til Move Relearner fordi at øh, det kan jo være at vi lige hurtigt kan øh, få nogle gode angreb på øh, sø, øh, superior her lad os lige se her han har leveblet. Ja, det skal vi i hvert fald have er du helt se. Er du helt blæst, mand. Og okay, ja. Vi skal også uh, Legseet. Uh, det kunne være godt. Uh, tackle, det kunne være sådan lidt lækkert. Ja, uh, yeah, lad os bare erstatte det med det der. Uh, og boom, så har vi ikke rigtig flere moves. Skal vi lige se her Wiki uh, Superior og uh, Moves. Så kan vi se, hvad den får her meget snart. Level 44 for den Giga Drain. Det vil jeg også rigtig, rigtig, rigtig gerne have, tænker af, Og så Leaf Storm i level 62. Uha. ja så det bliver super lækkert. Anyways, lad os åbne den her gave fra... Øhm... Øh, og øh, se, hvad der er i. Og bum. Der er simpelthen masser af goodies. Især den her XP-jord. Nå, sådan er skide godt. Den tænker jeg altså, at vi skal have på os. Og ellers så har vi en masse... Moves her øh, Som jeg tænker vi beholder i den her øh, I den her øh, Backpack her øh, Jeg skal lige huske hvad den der gør øh, Og jeg tænker vi lægger endnu en super potion herind Men ellers rigtig mange Af de her forskellige pokeballs Og der er en på. Fordi for så kreativ er man jo øh, Og den skal vi selvfølgelig bruge på en Rattata øh, Fordi hvorfor ikke Eller en Pidgey En Pidgey kunne også godt du øh, Eller en Zubat Måske en Subat? Skal vi, øh, skal vi ikke lige bruge den på et Subat? Tænker jeg da i hvert fald. Hvis vi kunne ramme. Det vil være... Bid er lige clear. Okay, vi mistede vores masterboard. <laughs> vi mistede vores øhm, såkaldt masterboard. Whatever. Whatever. var det ikke, det går. Øhm, um Please ikke blive sur på mig. Jeg skal lige finde ud af, hvad den her gør, og så kommer jeg tilbage, og så skal vi selvfølgelig ind og give den max gas på Electric Gym. Altså, det den gør, det er simpelthen, at øh, den gør, at vi kan udvikle vores... Øh, eller, vores, vi har den jo ikke. Øh, gør, at vi kan udvikle øh, Electroboss, eller, eller hvad den hedder, øh, til den store en der. Og det tænker jeg faktisk, det kunne være helt vildt at få den på holdet, fordi Ampharos, vi har jo spillet med den før... Og det er ikke fordi, den er super god. Men, men ja, anyways. Uh, vi har en masse trænere hernede, vi kan kæmpe imod. Uh, lad os se, hvad vores superior kan uh, i det her lille level her. Lad os prøve at bruge slam. Se, hvad den kan. Uh, det er ikke særlig meget, den kan. Det, det er jo heller ikke nogen uh, hemmelighed, fordi uh, vi er super low level. Uh, vi burde faktisk nok uh, få dem lidt op i level, tænker jeg. Uh, lad os bruge earthquake. D jeg synes godt nok Bowser han er sådan lidt, øh, lidt svag, selvom han egentlig har en kæmpe fordel. Øh, men ja, det, det er nok bare mig. og vi er også svage med Dark, altså det æder det mig med, med Whatever. Whatever. Øh, Kling-Klang, vi bruger simpelthen bare flere Blitz der. Sådan der. Øh, Manectric, skide godt. Det er nok vores Rafiki der skal carry os her. Jeg tænker lige at vi får vores Weavile øh, vores Superior og Aphoros. Og os op i level 50 og omkring der. Fordi at øh, ja, vi er rimelig underpowered. Og så ja, jeg gider ikke kede jer med al den træning. Så øhm, ja, jeg tænker simpelthen bare at jeg leveler dem op i baggrunden. Og så kommer jeg selvfølgelig tilbage når at vi når dertil. Sådan der vi er simpelthen klar igen. Øh, og jeg tænker simpelthen bare at vi skal op. Øh, så vi trykker her. Og sagde han noget om hvad den her challenge den handler om. Okay anyway. Løb. Okay, vi løber, vi løber, vi løber, vi løber, vi løber. Skal vi overhale den der? Okay, det gør vi. Det gør vi, det gør vi, det gør vi, det gør vi. Sådan der. Skide godt, skide godt. Næste bane. Okay, så skal vi nok ud og løbe igen. Øh, tænker Okay, lad os gøre det. Nej, dør. Ej, det er altså ikke. Okay, come on. Come on, vi rører alt for langt bagud. Come on. Uh. Åh, oh, vi nåede det lige. <laughs> oh my god. Okay, næste bane. Sådan der. Det er det noget soul fan, vi er ude i. Skide godt. Okay, den er rigtig hurtig. Den er rigtig hurtig, den er rigtig hurtig, den er rigtig hurtig. Åh, oh, okay. Vi nåede det. Skide godt. Næste ben. Nej, den er led. Den er led, den er led, den er led. Åh, uh -oh. Men starter den ikke et signal? Starter den ikke et signal? Nej. Wow. Steve! Er vi i kamp nu? Okay, vi er i kamp nu. Okay, anyways. Jamen så må vi jo øh, gå i kamp her. Øh, der, de har lavet en masse forskellige angreb nu, øh, hvor jeg har trænet dem. Så øh, de har jo en masse forskellige moves nu. Og det er jo selvfølgelig bare super. Flamethrower. Skulle gerne øh, slå den ud. Emolga, Flamethrower. Ja tak. Akrobatik. Uh, den gjorde ondt. Den gjorde rigtig ondt. Okay, Skide godt plus er vel det close combat, det der. øh, uh, har du så også minus? Ja, selvfølgelig har du det. Close combat. Det bliver vi nok nødt til. Pikachu, close combat. Yes. Skide godt. Anyway, den virkede sgu ikke lige. Uh, og NPC'erne, de er vist usynlige. Så ja, uh, yeah, vi går lige hurtigt tilbage og healer. Og så kommer vi selvfølgelig tilbage. Det der er da også irriterende, at det skal storme helt vildt, men okay. Løb. Åh, oh, jeg var lige ved at glemme det. Jeg var lige ved at glemme det. Okay. Skide godt. Skide godt. Okay. Vi er der næsten

Nej. Nej. Åh, oh, god damn it. Okay, fint. Fint. Okay, den starter forfra. Starter forfra. Åh, oh, nej, please. Kom ned, kom ned, kom ned. Okay, vi må ikke fejle. Skidegodt Kan vi så komme igennem? Kom igennem, kom igennem, kom igennem. Yes. Næste ben. Sådan. Skidegodt godt. Hvad så? Uh, Nicola. Nikola, er okay, og Nicola, okay, okay, okay. Lad os starte med Bowser, fordi han skulle synes jeg, bare forestille at være bedst, tænker jeg. Så vi bruger bare FK ikke til at her. Og damn, okay, det slog bare igennem det der. Okay, skide godt. Lantern. Øh, ikke så godt. Ikke så godt. Øh, lad os bruge øh, Dragon Claw. Au au, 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 Dragon Claw igen. Sådan der. Nu brænder vi os. Og au au, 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 Crunch. Sådan, vi har et liv tilbage. Ved du hvad? Uh, jeg tænker, vi erstatter statter her. Uh, og hvad statter vi til? Superior? So, uh, superior hedder det. Jeg kunne virkelig ikke udtale navn der i går. Det var, eller sidste gang. Det var, uh, det var pinligt. Så, um, yes. The, the mere, mere, HP, jo stærkere angreb, tænker jeg brugt. Okay, Weavile. Skift. Uh, okay, Jolteon. Okay, Night slash. Vi uh, Weavile er bare svag over for det her gym her, tænker jeg. Så uh, måske er den bare generelt svag. Skal vi erstatte med noget? Skriv det ned i kommentarfeltet. Det kunne være en kæmpe hjælp. Okay. Am for Ross. Giv dem et eller andet. Signale, strål, Fire Punch. Kom så. Ja, yeah, Jack. Okay, det skal ingenting. Dragon Pulse. Skide godt. En Dragon Pulse mere. Okay, Jolteon. Au. Okay, Signal Beam. Okay, det skader ingenting. Rafiki, det må være dig nu. Det må være dig nu. I kan godt lige volt switch. Ved hvad? Det gad jeg egentlig også gerne have det angreb der, men men nej, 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 nej det må jeg ikke få. Okay, sådan der. Nej, vi bliver slået ud. Okay, okay, okay. Øhm. Slam. Var vi hurtigere? Nej, det var vi ikke. Okay, akutel. Nej. Oh please, please. Okay. Revive. Rafiki. Sådan er du bliver slået ud. Bowser. Øh, uh, super potion. Sådan der. skidegod. godt. Okay, Rafiki. Nu er det mere at give dem tæsk. Sådan der. Close combat. Og oh, du er tæt på dig. Du er tæt på dig. Du er tæt på dig. Okay. Skal vi hele? Hele hurtigt? Det mener du ikke. Det mener du bare ikke. Altså, god David. Okay, så tager vi den bare endnu en gang. Og vi kører igen. Okay. Løb. Løb, løb. Det stormer stadigvæk ved hvem er du klar over, hvor lang tid jeg bor på det her? Det står på Altså, folk de bliver syge i hovedet, mand. Gud. Okay. Syv item, så blevet hun Det var også bare fantastisk. Okay. Kom så, kom så, Åh, jeg var lige ved. Amen. De her døre her. Det der hedder memes Rals. Okay. Det der hop, vi lavede her i starten. Det var da godt, tænker jeg. Sådan. Skide godt. Man er igen. Lul. ja men altså, det fortæller bare lidt. Åh, oh, please, få mig ned herfra. Ej, okay. Så den virkede ikke lige den her gang. Ved du hvad, så falder vi bare ned her, det er fint. Det var planlagt. Det var meningen. Lad os bare sige det sådan. Eller noget. Okay, nu er vi klar. Og nu er der signal, skide godt. Det var da mærkeligt, det var da mystisk. Okay, skide godt. Skide godt. Vi var i rigtig god tid den her gang. Men har selvfølgelig også tid til den her bane her. Okay, skide godt. Oh, ja, hvad skal vi starte med den her gang? Jeg tænker, vi starter med Rafiki. Så værsgo. Sådan der. Okay. Close combat. Au. Okay. Close combat. Du døde allerede. Okay, det er også i Det er selvfølgelig jorden. Det er fuldstændig i orden. Earthquake. Sådan der. Du overlever selvfølgelig det pisse irriterende. Men sådan er det. Sådan er det. Okay. Earthquake. Super effektivt. Skide godt. Earthquake igen. Yes. Altså bare så du er bare en MVP. Det er helt vildt. Jolteon. Du får da også lige. Nå okay. Skifter den simpelthen ud. Earthquake igen. Kom så. Åh det var et smart skift det der. Ved I hvad? Øh. Uh, super potion og så her på. Tænker jeg. Og det kan vi jo blive ved med i et lille stykke tid, tænker jeg. 34 liv. Hvor meget kommer vi ned? Okay, vi mister af det. Uh, earthquake. Nej. Nej, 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 nej. Okay, superior. Kom så. Jo mere liv, jo bedre skade, tænker jeg. Sådan. Vi bruger slam. Akrobatik havde den selvfølgelig. Det er jo selvfølgelig træls. Uh, Dragon Pulse. Kom så. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Okay, uh, Dragon Pulse igen, tænker jeg bare, fordi at uh, det må det jo være, det må det jo simpelthen være Au, hvorfor skal vi også, okay, ikke så godt, ikke så godt, Bowser, altså, ud med dig Wow, vi overlede, okay, uh, Super Potion til dig, Blastoise, Protect, sådan der Okay, øh, vi bruger bare lige endnu en super potion, så du kan få så meget liv som muligt Øh, waterpulse? Ah, for det nåede vi ikke, okay Earthquake Sådan der, og den sidste Den er simpelthen lige der, ancient power Du fik fuld liv, okay, det er også bare i orden. Ancient power, sådan der, du bliver ud Og earthquake her til sidst Sådan, skide godt Thunder Øh, uh, thunder badge og switch, Det er simpelthen fantastisk fordi vi har jo slet ikke brugt penge på at, at få det skide, øh, det skide move der overhovedet. Nej, nej. Så vi har simpelthen seks badges allerede. Det er jo simpelthen fantastisk. Ved hvad? De taber. Smadrer mig en gang til. Og jeg sletter din YouTube-kanal og Fortnite-konto. Haha. <laughs> ja, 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 ja. Sådan en trussel. Kan du vist ikke klar, hvad? Nej, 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 nej. Det tænker jeg nok. Det tænkte jeg nok. Alrighty. Anyways, vi går ned og healer, Og. Jamen, øh, så. Øh, hold da op, der er nogle NPC er, der bare forsvinder. Øh, så skriv da endelig ned i kommentarfeltet, øh, hvilken. Øh, der skal erstatte Weavile. Øh, jeg tænker faktisk, at vi lige så stille går ned mod. Øh, mod det næste område. Øh, og så. Øh, så er det faktisk nok det for den her gang. Jeg ved godt, det har været en kort omgang. Uh, vi skal da lige have sådan en boss der kan da det godt være, at vi skal slutte af med sådan en. Uh, kan vi så bare lige nå den det er jo lige det? Uh, hvad hvis vi rider på Bowser? Så kommer vi lidt længere op. Kan vi så nå den? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Okay. Uh, bowser, kan du, kan du parkour op på et eller andet. Det kan godt være at du kunne det. hvis uh, nu hurtigt, vi gør. Sådan her. Bum, så kommer vi herop. Og så lad os sige herover. Skide godt, okay. Nej, nu skal du ikke gå, nu skal du ikke gå, nu skal du ikke gå. Hallo, kom her. Okay, jeg kan ikke, jeg kan ikke se en skid mere. Dammit. Bliv her, bliv her, bliv her. Okay, løb. Skide godt. Og løb. Hvor er vi hen? Vi sidder her. Come on. Nej, au, okay. Ved du hvad? Jeg tror ikke vi får fat i den. Jeg tror ikke vi får fat i den. Vi kan ikke flyve øh, på noget som helst. Så det er selvfølgelig bare trals. Øh, og nu nu flygter den i hvert fald. Det er helt sikkert. Hvorfor skulle vi også bruge så lang tid på at komme derop? Åh, oh, altså. Åh, oh, altså. Og nu sidder vi snart fast, gør vi ikke? Åh oh, gud. Hvis du kan sidde fast der i hjørnet. Jamen, det kunne være fantastisk. Oh, her har vi muligheden. Her har vi muligheden. Okay. Her har vi muligheden. Sådan, skide godt. Og du sidder selvfølgelig fast der i hjørnet. Det er fantastisk. Okay. Du drejer jeg lige rundt som en eller anden fancy ninja. Please, ram. Det kunne også være, at vi skulle sigte efter skyggen. Og hvor er skyggen? Den er hernede et sted. Det hjælper måske ikke. Og... Oh, come on. Det, det hjælper sgu ikke. Det hjælper sgu ikke. Uh, vi prøver lige op på Bowser her igen. Så prøver vi at hoppe. Okay, sådan er skide godt. Okay, Salamans. Uh, hvad skal vi bruge? Hvad skal vi bruge? Hvad skal vi bruge? Close combat. Okay, du brugte fly. Selvfølgelig gjorde du det. Okay, superior. Og vi bruger slam. Du fløj et højt op i luften. Du missede skide godt. Vi bruger slam. Og det er selvfølgelig ikke så godt. Yes. Ampharos. Okay, okay, okay. Dragon Pulse. Sådan der. Det skulle gerne skade rigtig, rigtig, rigtig meget. Uh, Ampharos, du er simpelthen fantastisk. Bare Vis du, hvad du kan. Sådan, det er godt. Og så fik vi jo selvfølgelig bare lige de her lækre items skide godt. Anyways, jamen, så slutter vi af på det i stedet, og så må vi jo bevæge os ind mod den næste by i næste episode. Men øh, til da, smid kæmpestor fede like, det kunne være fantastisk, og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.